Tak for alle tre præsentationer. Som I kan se, så er de jo både alle sammen rettet mod kernen, der hedder PBL, men jo også meget forskellige i deres karakter alligevel. Så det bliver meget spændende at se, hvad der kommer ud af dem. Og ikke mindst det her med, at der kunne komme noget ud, samle noget op, det på tværs af nogle af projekterne, bliver meget spændende at se. Ja, så skal jeg lige ud af det her. Godt. Med de her introduktioner til en række af projekterne, så er vi jo nået der til det her med, hvad er så noget af det næste trin, når de her spændende projekter, de ligger der. Og som jeg sagde, så for at holde lidt snor i det, så vil vi gerne have den her midtvejsstatus den 18. august. Og der håber jeg ikke, der er I selvfølgelig alle sammen kommet tilbage fra ferie og sidder og er fyldt med energi til det kommende semester. Og der vil sige, hvis I vil se noget omkring noget sjovt omkring energi, så skal I se Aarhus Universitets julehilsen. Så forstår I det morsomme i det. Det er jo en sidespring. Men altså, en kort status, der sammen med det her med jeres, det budget, I sidder og arbejder med, så har jeg noget, jeg kan rapportere videre op af i systemet. Og der er også lige, hvor I skal sende det til. Noget af det, som selvfølgelig bliver den store sag, når I har lavet jeres projekter, det er jo det her med at få samlet op på det hele. Og der er selvfølgelig skal laves en form for afrapportering, som også ligger i det call, der blev lavet. Det vi så diskuterer lige nu, det er jo, hvordan skal vi så få formidlet det her til hele universitetet, sådan så det rent faktisk også bliver noget, der kan skabe læring i resten af organisationen. Vi skal selvfølgelig bruge PBL-akademiet i en vis omstrækning og udstrækning til det her, men det er også undervisningsdag, der er også mulighed for at lave en konference. Men det er jo lige så vigtigt, at vi holder fast i nogle af de her ting ude på uddannelserne, fordi det er jo nemt nok, at vi laver projekter. Vi kender jo godt det her med projektmageri, ikke? Vi laver en masse projekter, og så står de et ringbind op på hylden, fordi vi er blevet rigtig klogere, men ændrer det så rent faktisk den praksis, vi har. Så jeg håber selvfølgelig også, nogle af de her projekter, som I sidder med, får direkte betydning for de uddannelser og uddannelsesmiljøer, I sidder i. Ja. Altså, vi har tænkt i mit projekt, er, at lave noget hjemmeside med noget, det er med uddannelse. Hvis man laver en lækker hjemmeside, der er på link fra PBL-akademiet, UNESCO Center og alle mulige, hvor man kan gå ind og få nogle idéer til nogle, altså sådan, det skal være ret nemt. Ja. Og så har vi også tænkt at lave nogle artikler. Der vi har det der dansk universitetsbegudiske tidsskrift, hvor man får også et BFI faktisk for at lave en artikel der. Så der har vi da allerede aftalt, at vi indsamler vores, vi skal også lave nogle spørgeskemaer og det der. Ja. Gør det på en ordentlig måde, så vi ligesom kan gøre det. Altså vi kan bruge data til at lave nogle forskningsartikler af det. Fordi så kan man jo også på den måde komme ud med det, ikke kun i Aalborg, men altså det har vi sådan tænkt det. Og det er så kun få år. Det tager kun få år. Han som mig havde en artikel. Vi havde en oplevelse, som vi ikke ville dele. Vi har allerede gjort det, det tog kun få år. Ja, men det er jo, men vi kom igennem. Ja. Det er en halv indling, men det var en værre historie, det kan vi ikke se, vi skal på kamera. København er gået i. Ja, det ved vi ikke engang. Det kan vi underholde med en julefrokost. Det vil vi se frem til så. Men altså alt det der, jeg vil komme med noget senere, hvor vi ligesom prøver at se, hvordan gør vi så det her mere systematisk. Så det er jo ikke, altså, det er jo ikke jeres opgave at sørge for, at det bliver formidlet rundt. Det skal være en fælles opgave, som vi selvfølgelig tager til den. Så det skal vi have fundet ud af, hvordan vi gør. Men derfor er det selvfølgelig vigtigt, at vi nogenlunde overholder de der deadlines, der er, så vi kan få lavet en samlet formidling af det her. Ja, jeg kan berette fra et gymnasie didaktisk forskningsprojekt. Der har ministeriet krævet, at de skal aflevere, de skal ikke afrapportere med tekster, de vil have en video på, hvad er det for en proces, de har været igennem, og hvad er det for nogle resultater, de har fundet frem til. Det regner jeg faktisk med, at vi skal hjælpe dem med. Så hvis I vil afrapportere med video, så kan vi hjælpe jer med det. Og så ligger det ude på hjemmesiden, så alle kan se det, ligesom det her, de her oplæg kommer til at ligge som udgangspunkt, så de er tilgængelige for alle jeres kolleger. Men jeg kan høre, en del af jer har allerede tænkt i det her med formidling, og hvad er det så, der sker efterfølgende med jeres projekter? Ja. Så kan jeg jo ikke lade være med at tænke, undervisningens dag, den burde de jo simpelthen i 2018, så burde den bare have det der som tema. Fuldstændig. Det er vi helt enige om. Men det er vi jo mere, det er vi flere, der skal blive enige om. Men det arbejder jeg på. Vi er mange, der mener. Vi er mange, der mener. Vi er mange, der mener. Det er jeg glad for at høre, så har jeg jo opbakning herfra. Når politikere kan sige det, så kan vi jo. Ja,
Altså, hvad hedder det, der er jo noget af det, der er jo sket med strategien, det er jo, der er jo, at der blev brugt ressourcer på at få kommunikeret internt omkring de her ting. Og som sagt, så kan I læse meget mere om de enkelte projekter inde på hjemmesiden under PBL, hvad hedder det, indsatserne. Der var også lige om lidt kommet til at stå noget om forskningsprojektet. Der kunne også være noget, der kunne være interessant at se på i den sammenhæng. Hvad hedder det? Og det vil løbende blive opdateret med, hvad der ellers sker i forhold til vores PBL-indsatser i den her sammenhæng. Hvad hedder det? Så det er i hvert fald en måde også at finde ud af, hvad I selv laver mere detaljeret. Så kig på den hjemmeside. Det var virkelig, hvad jeg havde valgt, han har sagt, eller hvad jeg havde valgt at tage med i dag. Så har I nogle andre typer af spørgsmål eller kommentarer eller et eller andet? Og der er også stille i København og i Esbjerg. Jeg antager ikke. Ja, og så kom de alligevel. Ja, altså, jeg har et spørgsmål her. Når I sagde, I gerne ville noget, I kunne afrapportere, og vi kunne bruge jer til noget video. For det første er altså, hvem er vi? Det er blandt andet mig. Det er jeg ringer bare til mig. Men vi gør det. Kan vi gøre den her præsentation? Der smider vi nogle kontaktinformationer ind, hvis man gerne vil det, og så kommer det med ud i den sammenhæng. Ja, det her med at snakke sammen på kryds og tværs af projekter, er det noget, vi bare selv sætter i søen? Ja, det er der nogen, der... Det er rent for at tage op. Altså nej, jeg forestiller mig ikke, at vi skulle lave flere processer, hvor vi mødes i den her sammenhæng. Ja, det håber jeg på, at I selv kan se det interessante i at lave den der sparring. Det har jo ikke været udgangspunktet for jeres projekter. Det var, at I hver især havde et spændende projekt, I gerne ville lave. Men jeg synes, det er klart, at der er nogle snitflader, der gør det interessant at tale sammen. Og det håber jeg jo også, det kan I jo også selv se, kan jeg høre. Så det initierer I selv. Får vi alle oplægget nu? Der er jo allerede mange gode idéer. Det får I, det garanterer jeg. Og ellers så er det garanteret også tilgængeligt på den her fantastiske hjemmeside. Men jeg skal nok se, hvorfor I får mod. Ja? Nu har vi en deadline for den her midtvejsstatus. Er der nogen slut, regnskabsdeadline, et eller andet, hvornår der skal bagkanten af regnskab osv.? Jamen, I har lavet en tidsplan for jeres projekter. Og i første omgang, så er det jo instituttet, I skal aflægge regnskab i forhold til. Det er der jo principielt ikke, og mit problem er jo, at ikke alle projekter, der stopper lige samtidig. Så det skal, der skal nok lige komme en besked ud. Men egentlig så vil jeg prøve at undgå at formalisere alt det her alt for meget, sådan at I skal bruge tid på det, i stedet for på jeres projekter. Så når det kommer, så bliver det meget, meget simpelt. Og dybest set bare for, at jeg kan sige til direktionen, at I har brugt penge på det, I skal bruge dem på. Og som du siger, det der med, nej, om de så er, I har fordelt timerne lidt anderledes, end I havde tænkt, det er ikke afgørende for mig. Det afgørende er, at I ikke har små, det hedder ikke analysekonti længere, men der ikke står penge tilbage, som ikke er forbrugt på de her projekter. Det vil ikke se så godt. Men jeg skal nok lige give et heads up på det her. Fordi det er også noget med, hvad økonomifolkene vil have i forhold til afrapportering. Det du siger, Rasmus, det er et problem, hvis vi bruger for få penge. I skal bruge de penge, I har fået, fordi det er jo det, der er med til at lave jer, altså understøtte jeres projekt. Det er sikkert også et problem. Det er dejligt. Jeg skal bare lige have bekræftet, at det rent faktisk var det, der blev sagt. Jamen, det var faktisk det, der blev sagt. For ellers skal jeg bruge dem på noget andet, det har jeg ikke lige planlagt. Okay. Det lyder lidt omkøbende, men ja. Så vil jeg sige god fornøjelse, og jeg ser meget frem til at høre mere på et senere tidspunkt, når I er færdige med jeres projekt. God fornøjelse. Tak.